Jeg hedder Kåre Traberg og er advokat. De fleste mennesker får på et eller andet tidspunkt i deres liv brug for en god advokat. Hvis du skal købe en bolig, hvis du skal have lavet testamente, eller hvis du har råd en bank. Ring til os, også hvis du er efterlyst.